Tror ikke, det, hvorfor tilbyder du ikke gæsterne, de smager? Hå? Er det til mig? Åh, den store, der var jeg heldig. Det var stor. Mm. Lækkert. Ja, Frank skal da også have en. Jeg tror faktisk, jeg springer over. Ej, det er gode. Springer over? Ja, jeg spiser ikke slik, som børn har lavet. Det har jeg aldrig gjort. Okay. Hvad hører du, Vanessa, hva'? Du har stået og rullet med hånden, har du ikke? Jo. Ej, dem skal jeg ikke have nogen af. Man ved ikke, hvordan det er med deres hygiejne. Og... det er en virkelig lækker kage. Jeg synes, de skal smage. Problemet er jo, at de jo ikke altid er så renlige i den alder. Vanessa er ren. Ja, men du ved da, hvordan sådan små barnefingre ryger igennem toiletpapiret, ikke lige op i nummeren. Og så får de jo ikke vasket hænderne bagefter, og så står de og laver havgrynskugler.